Og så kan vi jo også passende spørge jer derhjemme, om I kunne tænke jer at få sådan en krammer som den her. Jeg tror, jeg takker nej til det. Men vi får altså besøg af en herre, der har fået sådan en løvekrammer adskillige gange. Ja. Nu skal I møde en mand, der snart siger farvel og tak til Danmark og et fast job. I stedet har han fundet helt ny mening med livet ved at kaste sig ind i kampen for løver og andre vilde dyr på Afrikas savanne. Velkommen til dig, Mikkel Legar. Mange tak. Du er medstifter af Modisa Wildlife Project i Botswana i Afrika. Og kan du ikke lige helt kort fortælle os, hvad jeres projekt går ud på? Jo, jamen, det går ud på, at vi arbejder med dyrene dernede, og vi går i samarbejde med universiteterne dernede. Og så giver vi undervisning til lokalbefolkningen, så de får en bedre forståelse for vigtigheden i at bevare deres dyreliv. Og hvad er målet med det her projekt? Jamen, det er jo netop at lave en større opmærksomhed omkring på problemet. Altså, wildlife-bestanden er faldet drastisk gennem de sidste mange år, og det er på tide, kan man sige, at folk ligesom lærer noget, mens de er på safari og også oplever Afrika på en god måde. Hvornår tog du beslutningen om, at nu vil du bare sige dit faste job op, pakke kufferten og flytte til Afrika? Det gjorde jeg dengang, jeg var i Namibia. Jeg tog til Namibia i 2008, for det var en gammel drøm, siden jeg var helt lille. Og jeg tænkte, nu var det på tide at komme til Afrika og egentlig få udlevet den. Bare i 3 uger, så var det meningen, at jeg skulle læse til pilot efterfølgende. Og så efter de 3 uger, synes jeg, det var så fedt, så jeg blev nødt til at blive der. Og det blev så til 3 måneder. Og så var jeg lige hurtigt hjemme og vende igen i Danmark i nogle måneder, og så tog jeg så afsted igen. Og så kan man sige, kunne jeg bare mærke, at der var et eller andet specielt, der trak mig ned i Afrika. Og det var også der, hvor jeg mødte Valentin Gryner, som der er min partner i det her projekt. Så i virkeligheden, så den der beslutning om at tage dig ned og være der permanent, det er en beslutning, der er taget for rigtig lang tid siden? Ja, den blev taget faktisk, da vi valgte at starte projektet, efter vi fandt ud af, at det kunne lade sig gøre i Botswana. Ja. Så vi var bare nødt til at dele os op, fordi da vi begge to var i Botswana, så skete der ingenting i Europa. Og så blev vi enige om, at vi blev nødt til ligesom at splitte. Sådan, der var en, der var i Europa, og en, der var i Botswana hele tiden. Og så nu er vi nået til det punkt, hvor vi begge to kan være der. I dit projekt så arbejder du med de her store, vilde dyr. Vi har faktisk nogle billeder her, hvor vi kan se det. Hvad er det, det giver dig at arbejde med sådan nogle dyr og være så tæt på? Jamen, det er jo fascinerende, og som sagt også, jamen, det har været en gammel drøm, siden jeg var helt lille, at opleve dem, i hvert fald til at starte med. Og så ved at have muligheden for at kunne arbejde så tæt med dem, det er noget, der virkelig giver mening for mig, og jeg synes, det er ekstremt spændende og interessant. Hvordan var dit første møde? Altså, jeg tænker, når jeg kigger på det der, jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, jeg skulle så tæt på sådan en stor kat der. Kan du huske første gang, du ligesom stod i den situation, at nu er du virkelig tæt på? Ja, det var så også i Namibia. Lige inden man åbner indhegningen, de der løver der, altså, de bliver lige pludselig noget større, når der ikke er nogen indhegning imellem. Det kan jeg godt forstå. Og ens hjerte galopperede lidt hurtigere end normalt. Ja. Så stille og roligt, så vender man sig til det, og så er det den der frygt, den ligesom forsvinder lidt. Men hvad er det så, du kan, siden du kan komme så tæt på? Jamen, det er jo simpelthen tid. Altså, det er jo ikke noget, man bare lige kan komme ned og gøre på en 2 ugers ferie. Altså, det er noget, der kræver lang tid. Altså, løven der, det er en, som vi har arbejdet med, siden hun blev født. Så hun kender os, og det vil sige, det er jo ikke noget, som bare turister får lov til at gøre. Det er noget, vi gør. Tænker du ikke, at det her, det er måske i virkeligheden lidt med livet som indsats? Nej, det er ikke rigtigt. Altså, det er jo noget selvfølgelig, men det er en beslutning, man tager, når man egentlig gerne vil arbejde med sådan noget der. Hvis vi render rundt og er bange for, eller frygter for vores liv hver evig eneste dag, jamen, så er det nok ikke lige den vej, vi skulle have valgt. Så det er noget, man pakker lidt bag i sig, og så men en ting er jo så, hvad du ligesom selv tænker. Hvad med din familie og dine venner omkring? Hvad har deres reaktioner været på, at du står og krammer en løve? Nej, men jeg tror efterhånden også, de har vendt sig til det. Nu har jeg jo gjort det i nogle år efterhånden. Men til at starte med selvfølgelig, der var jeg måske lidt bekymret for, hvad det var, jeg rendte rundt og lavede dernede. Men de er blevet med at trykke nu. Ved du hvad, vi har et lille klip, som jeg har glædet mig ret meget til, at vi skal se. Det er virkelig vildt, kan jeg godt sige. Det kommer her. Det er Circa, det er altså jeres tamløve, kan man godt sige. Ja.
Har du, nu var det så godt nok din partner Valentin, der fik en krammer her. Har du også fået sådan en krammer? Ja, det har jeg. Men det er jo helt vildt. Hvordan får man en løve til at gøre det der? Jamen, det er deres måde at sige hej på. Altså, løver de er meget socialt anlagt, så det er jo hendes måde at sige hej til os på. Så det er selvfølgelig en vild oplevelse, men det er bare et kæmpe kram. Men altså helt ærligt, Mikkel, det ligner jo, at det kunne være en lille kat eller en hund, man havde derhjemme, som bare var glad for at se en. Ja, det er næsten også sådan. Hun vejer bare 100 kilo, så det er et stort kram og en stor kat. Okay, og hvor længe kan hun få lov at blive ved med at bare hoppe op af jer sådan der? Det kan hun blive ved med. Altså, vi vil gerne have, at hun snart begynder at bruge bagbenene lidt, sådan, så hun ikke lægger al sin vægt over på os, når hun hopper. 100 kilo, det er alligevel ved at være... Ja, hun kommer til nok næsten at fordoble sin størrelse efterhånden. Ja. Så. Hvordan ser fremtiden ud for dig i Afrika? Nu tager du afsted her til efteråret. Ja. Jamen, så er det en plan, at jeg skal egentlig have min base dernede, så jeg kommer netop til at være mere hands-on på hele projektet. Også i og med, at der kommer flere folk ned til os. Og det er jo den måde, vi skaber penge til det, vi gerne vil lave. Altså, vi vil gerne prøve at se, om vi kan få nogle af de løver sat fri på et tidspunkt i vores område. Du kan ikke sætte dem fri, men bare inde på de 10.000 hektar, hvor vi er på. Så om det kræver, at vi får indhegnet hele grunden, og det kræver ret mange penge, så vi skal prøve at se, om vi kan få fat i nogle sponsorer eller nogle fonde, der har lyst til at være med i det. Så det er næste sådan delmål nu? Det er næste mål her nu, ja. Og så også de frivillige, der kommer ned til os. Der kommer også flere og flere bookinger, så jeg tror også, at Valentin dernede har brug for, at jeg hjælper lidt til. Mikkel, tusind tak, fordi du kom og fortalte om dit projekt, og god tur til Afrika, når du kommer så langt. Ja, tak fordi jeg måtte komme.